Mit navn er Nemlig, og min stilling er softwareudvikler, og jeg har været Nemlig i 2 år. Min Nemlig-rejse startede som studieudvikler, hvor jeg blev ansat på deltid. Og så efter et års tid, da jeg var færdig med studiet, så blev jeg fuldtidsansat, og nu sidder jeg i tech-teamet og har siddet der et år som fuldtid. En typisk arbejdsdag for mig er vidt forskellig. Jeg sidder ikke og laver det samme hver dag. Det vil sige, det er stadig IT-relateret. Men vi sidder og laver meget intern arbejde, da vi er vores egne kunder. Så vi laver softwareløsninger til varehuset, såvel som kundeservice og vores marketing, og hvad vi nu har inde i huset. Og det betyder, at vi får lov til at snakke med en masse forskellige mennesker, og får lov til at se vores arbejde blive brugt i vores hverdag. En interessant arbejdsdag for mig er, hvor jeg får lov til at komme ud og snakke med mennesker. Ikke bare sidde og læse en story op, og så sidde og slå i mit keyboard, men jeg får lov til at gå ned og snakke med personen, der har lavet requestet til mig. Det bedste ved nemlig.com, det er friheden. Det er, at vi ikke er låst fast i den her store corporate mentality, men at vi er i stand til stadig at fungere som mennesker. Mig og mine kollegaer har det til fælles, at vi brænder for det, vi laver. Vi elsker at lære noget nyt. Jeg føler mig som en succes på arbejdet hver dag. Der er konstant folk, der har brug for min hjælp, og de værdsætter min hjælp. Så det fede ved vores produkt er, at vi kan se ændringerne, vi foretager i koden relativt hyppigt i form af ændringer på hjemmesiden eller ændringer i interne værktøjer, når vi går ned i kundeservice, at vi kan se vores kode blive brugt på skærmene. Når vi går på hjemmesiden, så kan jeg se de spots, vi har lavet i frontenden. Jeg kan se, at vores ændringer, vi laver i bagenden, er reflekteret i det, der bliver vist på frontenden også. Jeg har altid drømt om, da jeg var barn, at blive softwareudvikler og arbejde inden for computer. Så det er min drøm, der er kommet til livet.